Velkommen tilbage, luftfartsentusiaster. I denne fascinerende rejse gennem verden af E, 4B Nightwatch, har vi udforsket de indviklede detaljer, der gør dette fly til en afgørende del af national sikkerhed og forsvar. Når vi betragter den imponerende silhuet af E, 4B Nightwatch mod himlen, bliver vi straks transporteret til kernen af den strategiske betydning. Afledt af den anerkendte Boeing 747 blev dette kommando og kontrolfly designet til at spille en afgørende rolle i kritiske øjeblikke og demonstrerer en bemærkelsesværdig evne til at forblive i luften i lange perioder. Lad os nu dykke ned i de tekniske specifikationer, der giver E-4B Nightwatch status som en maskine af høj kvalitet. Udstyret med topmoderne kommunikationssystemer og en avanceret teknologisuite viser dette flaser at være et ægte flyvende kommandocenter og hæver standarden for strategiske operationer. Blandt de mange afgørende opgaver som E. 4B udfører, skiller dens rolle som National Luftbordet Operationscenter under kriser sig ud. Denne strategiske opgave muliggør effektiv koordinering af militære operationer og vedligeholdelse af kommunikationen selv i ugunstige scenarier, hvilket yderligere understreger dens relevans. Når det kommer til sikkerhed, er E. 4B Nightwatch omhyggeligt designet, inklusive alt fra selvbeskyttelsessystemer til muligheden for lufttankning. Disse foranstaltninger sikrer ikke kun overlevelse, men også dræftsevne i fjendtlige miljøer og befester dens position som en uundværlig ressource. Nu skal vi tage et kig på E. 4 BS højt sofistikeret cockpit, hvor et højt trænet team styrer en symfoni af avancerede systemer og sikrer en problemfri dræft af flyet selv under de mest udfordrende situationer. Når vores fængslende tur gennem E. 4 B. Nightwatch når sin afslutning, bliver det klart, at dette fly ikke kun er en intelligent maskine, men virkelig nattevagt, der spiller en vital rolle i nationalt forsvar og global sikkerhed. Hvis du, ligesom os, har været fascineret af kompleksiteten og vigtigheden af E-4B Nightwatch, så glem ikke at udtrykke din entusiasme med et like. Del indholdet med andre luftfartsentusiaster og selvfølgelig abonnere for mere eventyr i den fascinerende verden af teknologi og luftfart. Til næste eventyr i den spændende verden af teknologi og luftfart.